Opgaver om hormoner og diabetes. Mutationer er vedvarende ændringer af et gen. Der findes to former for mutationer: punktmutationer og frameshift-mutationer. På figur 3, som hedder DNA og den genetiske kode, der kan man se et udsnit af et DNA-molekyle. Og man kan så se, at det består af adenin, thymin, cytosin og guanin. Og man kan også se, at de to DNA-strenge, de er bundet sammen af hydrogenbindinger. Så kan man se en nukleotid eller en base, som der er her. Og aminosyre eller et skema her over de forskellige aminosyrer. Aminosyrerne de dannes af 3 baser eller nukleotider, som også er kaldet en triplet. Og en punktmutation, det er så, når at et punkt eller et gen, det for eksempel her, det ændres. Altså at for eksempel guanin, det bliver til thymin, adenin eller cytosin. Og frameshift mutation, det er så, når at for eksempel et gen, det forsvinder eller tilføjes. Så for eksempel hvis nu at det her guanin, det forsvandt, eller hvis der blev tilføjet et gen her, altså adenin, cytosin, thymin eller guanin. Og adenin og thymin, de danner altid par, og danner ikke par med andre. Og det samme gælder for cytosin og guanin, de danner også altid par, og danner heller ikke par med de andre. På figur 4, som hedder DNA-replikation, der kan man jo så, som navnet siger, se en DNA-replikation. Hvor at DNA-helikase, det nedbryder hydrogenbindingerne, som er dem, der binder det oprindelige DNA sammen, eller som generelt binder DNA sammen. Og så kan man herhen se, at DNA-polymerase, det så har sammenkædet de nye DNA-strenge, som der også er 2 af, og de oprindelige DNA-strenge, som der også er 2 af. Så der kommer 2 datterceller, en her og en her. Lidt længere nede på figur 4, der kan man så se en paringsfejl, eller en fejlagtig DNA-replikation, hvor der er en paringsfejl her, hvor at adenin og cytosin, de har parret sig, hvilket de normalt ikke gør, altså fordi som tidligere nævnt, så sidder adenin og thymin altid sammen, og cytosin og guanin sidder altid sammen. Så derfor så er det en paringsfejl. På figur 5, som hedder kroppens signalveje, der kan man så se kroppens forskellige former for signalering. Og heroppe i A, der kan man så se en endokrin signalering, som er kroppens måde at kommunikere eller signalere på lang afstand. For eksempel så kan kroppen kommunikere fra hypofusen og helt ned til æggestoffen med den her metode. Og det foregår igennem blodet. Og ja, som sagt, så er det på lang afstand. Og så er der parakrin signalering, som er på nogle kortere og mere lokale afstande. Og så er det ikke igennem blodet, men fra celle til celle. Og så er der synapsen, som er en nervecelle, eller 2 nerveceller, og nerveceller de kommunikerer så via synapser. Og det gør de ved, at der kommer en nerveimpuls her fra
fra længere henne, som skal kommunikeres fra den ene til den anden nervecelle. Og det er en elektrisk impuls, som så bliver lavet til et kemisk signal eller et transmitterstof, som passerer igennem, som kommer ud i synapsespalten, og så via receptorerne, som sidder her, kommer ind til den næste synapse, eller nervecelle, mener jeg. Og så kommer det så bliver det så til en ny elektrisk impuls i den modtagende nervecelle, som er den her. Og så bliver signalet sendt videre derfra. Og til højre, der kan man så se de forskellige steder i kroppen, som producerer hormoner, eller de hormonproducerende kirtler. Insulin, det kommer direkte ind i blodet fra betacellerne, som er i langhalsørerne i bugspytkirtlen. Og det er et hormon, som tilpasser blodsukkeret efter behov. Og for en diabetiker, altså en person med diabetes, der er formålet at sænke blodsukkeret og at få glukose ind i cellerne. På figur 1, der kan man så se regulering af blodsukkeret. Og der kan man så starte med at se her homeostase. Det betyder ligevægt i kroppen. Og det er så, når der er normalt blodglukose eller blodsukkerniveau. Og hvis man starter her, så er det lige når en normal person har spist noget, optaget noget mad, så stiger blodsukkeret jo. Og det giver så signal til betacellerne, som så frigiver insulin i blodet til leveren og i musklerne, som så optager sukkeren i blodet, eller glukosen fra blodet. Og det bliver så brugt enten til energi, som en energikilde, eller det bliver omdannet til glykogen, som er et depot af glukose. Og det gør så, at blodsukkeret det falder igen, og derved så er der så homeostase. Hvis man så går den anden vej, og en person så ikke har spist noget tid, altså det vil sige efter et måltid, eller lang tid efter et måltid, eller lige inden et måltid, hvor man er sådan ved at være sulten og sådan, der falder blodsukkeret. Og det giver så et signal til alfacellerne, som så frigiver glukagon ud i blodet, som så gør, at leveren og musklerne, de omdanner glykogen til glukose. Altså de tager sukkeret fra depotet og sender det ud i blodet, så blodsukkeret stiger igen. Og så kommer der så homeostase, altså ligevægt. På figur 2, der kan man så se en blodsukkervariation hos en rask person, altså en ikke-diabetiker og en diabetiker. Og hos ikke-diabetikeren, der kan man se, at lige efter måltidet, der stiger blodsukkeret til lige omkring 11, eller deromkring. Og så falder det egentlig rimelig hurtigt igen. Altså, det er så 11 millimol per liter. Og hos en normal person, der ligger faste blodsukkeret på under 7 millimol per liter. Og det passer også med, hvad figuren den viser her. Den ligger under 7, faktisk også under 6. Og nede hos diabetikeren,
der kan man se, at når en diabetiker har spist, så stiger blodsukkeret til omkring 14 heroppe. Og urinsukkeret, det stiger også, og grunden til, at urinsukkeret det stiger, det er fordi, at hos en diabetiker, der enten virker insulinen ikke, eller så er der ikke nok insulin, eller kroppen reagerer i hvert fald ikke på insulinen. Og det gør, at kroppen er nødt til at komme af med sukkeret på en anden måde, og det gør det kroppen så ved at udskille det igennem urinen, og det er så derfor urinsukkeret det også stiger efter en diabetiker har spist. Og en diabetiker har et faste blodsukker på 7 millimol eller lidt over, hvilket også passer nogenlunde med, hvad figuren viser. Der starter den på cirka 7 med blodsukkeret. Ja. Og ifølge den her artikel og den her figur, der hører til artiklen, der er degludec et molekyle, som gør, at en person med diabetes kun behøver en sprøjtning en gang i døgnet, altså hver 24. time, og så skulle personen gerne kunne have en vedvarende, eller en ikke så stor udsving i hvert fald i blodsukkeret.